Hej, jeg hedder Philippe. Jeg er med i Ultra Stage Crew, og jeg skal vise jer et simpelt discotrin. Først så tager man armene ud, så tager man armene ind mod brystet, og så er det pænt, hvis man har knyttet hænder. Benene skal gøre det samme som armene. Først skal benene ud, og så skal benene ind igen. Det er vigtigt, at armene følger med benene, så det ikke ser kludret ud. Når man sætter det sammen, så ser det sådan her ud. Nu har du lært et pumpetrin, og så er du godt på vej til at danse disco.